What up, vlogge? Hvad så? Hej, lige nu er jeg på ferie med Jorga. Jeg er ude at rejse. Jeg er ude at rejse med Krille og hans kæreste. Ja, så det var mig og Krilles kæreste. Vi har været en dag, og det har været rigtig, rigtig hyggeligt. Rigtig fedt. Hej. Hej, kan du ikke køre ind på værelset igen? Vi sad der i hyggeligt. Mener du? Ja, som I kan se, så er det rigtig hyggeligt at være afsted med et kærestepar. Ej, stop nu af. Det var bare sjovt. Ja, yeah. De to aftaler, vi skal afsted på ferie sammen. Vi tager det din kæreste med. Jeg synes faktisk, det har været hyggeligt. Ja. Men hvorfor skulle din kæreste være? Fordi jeg havde bare til at tage på ferie med hende først. Kan det fuck det? Vi hygger. Vi er på Mallorca. Ja. Skal vi ikke lige vise rundt? Okay. Hey. Her, det er det soveværelse. Der sover mig og kæresten. Så det. Det er stue. Spis stue. Her sover Albert. Toilettet. Jeg har lidt dårlig mave, så det lugter lidt. Det lugter lidt. Føj! Hvad? Prutter du? Har du pruttet? Nej, jeg har lavet noget lort. Der har vi kæresten. Skal jeg... Der har vi kæresteparet. Hej venner. Hej. Fuck, hvor har vi det hyggeligt. Har I sovet i nat? Ja. Ja. Nej, det er lige mig, vise udsigt. Kalle, jeg vil vise udsigt. Ja, dig og mig, der har betalt for det her. Og her har vi udsigtet. Luksus, luksus. Med jobka, med job. Solen skinner. Biler overalt. Pisse dejligt. Det er Victoria, Krilles kæreste. Hej. Hej. Ja, alle tre. Ja, alle tre kærester. Men klokken den er et. Vi skal jo finde ud af dagen. Jeg tror i dag, der skal vi ud og køre og opleve alt muligt crazy. Men vi har faktisk også lige fundet ud af noget. Men vil du ikke sige det, Christian? Hvad? Ja, ja. Det er fordi, vi har faktisk noget til dig. Hvad? Vi har købt noget til dig. Mm. Eller vi har måske betalt så meget. Vi har fået very special price. Ej. Hvad er det? Vi har fundet en sød pige. Nej. Ret billigt. Faktisk. Hvad mener I det? Ja. Nej. Hvad er klokken? Den er faktisk kvart i et nu. Surprise. Den er sød, hva'? Ja, ja. Hun kommer lige om det. Nej. Det fortjener du, altså. Hvad fortjener jeg? En sød pige. Det er det mest akavet i hele fucking verden, mand. Så snart du nær her. Nej. Ja, ja, det er hende. Nej, nej, nej. Kom du. Nej, nej. Er hun dansk eller hvad? Det må du jo se. Hvad hedder hun? Emily. Hej. Hej. Min mor hedder Connie. Hej. Hvad er det? Det er Krille. Eller det. Vi filmer det til YouTube og sådan noget. Har du sagt det? Okay. Det er meget godt. Så ja. Er der nogen, der vil spille Uno? Jamen altså, vi har lagt en masse planer, altså for jer. Nej, nej, nej. Jo, jo, jo. Det der, det er nøgen fucking akavet. Ja? Ja. Det gør vi ikke. Prøv nu, har jeg betalt. Det er en af Victorias veninder, jeg kender godt jo. Nå, jamen så er der jo ikke noget akavet, hvis. Men jeg gider ikke rende rundt hele dagen alene sammen med hende. Vi laver bare noget sammen hele dagen. We're going on a trip. Na na na. Albert Einstein. Er I klar, piger? Vi er klar. Så hvor lang tid har du taget flyet ned? 3 timer. Så er der elevatormusik. Åh, det er fedt. Det er en god sang, det her. Det er det, vi kan lide. Ja, meget. Høj. Høj, jeg er fedt. Lassa, lassa. Er det ikke der lærte Ulla? Hva? Den der... Jo. Kan du lide den? Hun er pjattet med Ulla. Du ved jo godt, hun lyver. Ja, hvad? Ja, den lorte sang. Folk, der siger, de godt kan lide den, så er bare pisse på dig. Tror du det? Ja. Albert, kan du ikke lige tage kæreste ud af os her? Jo. Krille, har du set min baggrund? Hvem er det? Det er dig. Ah. Jo, det er. Jeg kan ikke lige tage billeder af jer to. Jo, kom. Eller? Det var bare hyggeligt. Her, kom. Det er skide godt. Fint. Jeg kan også bare tage den. Hun er lidt mærke. Ja, ja. Men det var bare godt. Jamen, jeg synes ikke, hun er så sød. Jo, du gør. Du skal bare lære hende at kende. Ali, de har taget min flamingo. Albert, må jeg låne din flamingo? Flamingo! Hva? I have made a song about flamingo. Hvad siger? Yes, yes. Albert, må jeg låne din flamingo? I må godt låne min flamingo. Okay. De fik lov. Husk ud, hvis I skal låne en flamingo, så skal I spørge mig om lov. Så skriv lige til mig på Instagram. Albert Dyrlund. I må også lige følge mig på Instagram. Stop, stop. Hvad? I skal følge mig på Instagram. Skal I nu... Kubil! Run. Kubil! Men husk at følge mig og Krille på Instagram. Ja. Albert Dyrlund, Mr. Krille. Står lige her. Følg os. Følg mig først. Følg mig. Ja, følg mig. Følg mig. Og apropos Guldtuben, ikke? Så også lige nominer mig som årets vlogger. Krille, hvem er det, der er stemmen til Guldtuben i år? Det er mig. Det er mig. De nomineret er. Du bestemmer. Find dine billetter og stem på guldtuben.dk. Tuben, det bliver crazy. Stranden. Jamen, hvad er det, vi har? Vi har lavet den her bil. Det er en Ferrari. Vi har lavet en red Ferrari, hey, så vi kører rundt på hele øen. Undskyld. Hvad? Det er altså Victoria, der skal sidde foran. Nej.
skat. Rykker du der foran? Nej, det er okay. Er du sikker? Ja, det er okay. Kun den her gang. Der var du heldig. Vi går radio. På Mallorca er de kører Lucas Graham. Hygger I jer, piger? Hvor er vi på vej hen nu? Det finder du først ud af senere. Men det er noget, som pigerne er helt vild med. Hvad er det, piger? Det får du først ud senere. Er det fedt? Ja, det kan jeg love dig for. Hvorfor er det ikke bare, I snakker til hinanden? Hvad skal vi snakke om? Og du skal ikke høre alt. Nej, jeg skal ikke. Godt. Så er vi her. Så er vi fremme. Jeg ved ikke, altså, hvad er det, vi skal her? Tænk nu stranden. Ja, men altså, hvorfor er det, vi skal være her? Det er pigerne. Altså, det er fordi, vi er kommet til Blokkerstranden. Blokkerstranden? Det er her, det sker. Det er her, vi skal have en masse billeder. Det er Blokkerstranden, eller hvad? Ja, har du ikke hørt om den? Ja, yeah. Men du kan godt lide Blokkerstranden, Krille. Men det er mest på grund af den her bænk. Selveste bænken. Det er bænken. Krille ville have mad, så vi fik mad. Vi fik mad. Hasje, du går ud nu. Nej, men du er ordentlig over for andre. Ja, jeg ved det godt. Ja, stop med at bringe dårlig stemning, Christian. Hvor kæft, hvor kan du ødelægge en god stemning. Du kan. Blokker. Hallo. Vi er jo ikke blokker, vi er vlogger. Ja. Så det blokker tid. Tag billeder. Skal jeg tage et billede af jer? Kalle, nu må du lige være blokkeragtig. Prøv lige at pose lidt mere. Det er I ikke så gode til. Det er Krille. Jamen det var fedt at besøge Blokkerstranden. Ja, nu går vi igen. Det kan jeg ikke lide det her. Prøv at se alle de der store gule der. Det er der, hvor folk er blevet spist af hajer. Så er vi nødt til at smutte. Så er vi nødt til at smutte nu. Ja. Pia, vi smutter fra Blokkerstranden igen. Hej hej. Hvem er det, vi har fundet? Hej. Kog, guanana, spøjner på. Hey. Den siger vitaminer. Vitaminer. Han er sgu da bedre end Krille. Lidt. Nej. Meget bedre end Krille. Nej, hvad fanden er jeg kommet der? Vi kan få en ny kæreste, Krille. Nej. Han var godt nok sød. Men han er ikke lige så god som mig til at sælge kokosen. Jeg kan ikke engang sige det. Han var helt sindssyg. Lade han det med munden? Ja. Eller havde han et... Helt vildt. Jeg hader Blokkerstranden. Vi elsker det. Altså, jeg kunne bare godt lide ham manden der. Skat. Skat. Jeg er sød jo. Stop. Jeg spiller slet ikke musik mere jo. Christian, lad nu bare være med at diskutere det hele tiden. Slet ikke noget Christian. Musik. Christian. Krille for fanden. Helt ærligt. Altså, hold nu kæft. Jeg gider simpelthen ikke være selskab med dig. Hold ind til siden. Krille. Det var bare for sjov jo. Krille, hvad laver du? Det var bare for sjov. Er hun sur? Hun er god. Det var bare for sjov. Mener hun det? Skal køre? Du ved det, Mine. Og jeg bliver nødt til at holde den tændt, fordi vi skal blinke. Okay. Hold nu kæft, Vic. Jeg har fundet ud af det. Jeg er bare træt af det. Hvad skal vi lave nu? Okay. Vi er også bare hjemme nu og løber, piger. Vlogge med en selfie-stang. Men nej, han fik ikke lov. Han fik en kæreste, og så var det ikke sjov. Han fik forbud mod at vlogge i 7 måneder. Derfor har Krille ikke været med på vloggen i meget lang tid. For Krille fik en kæreste. Av den sved. Jeg slår dig ihjel. Mig ihjel? Ja. Krille, jeg hygger med din kæreste. Hvorfor? Du skal komme hen til mig. Jeg går ud igen med. Kom, baby. Nå, er du en lille tyffelhed, Krille? Hvad skal I derude? Jeg skal bare lave pølser. Men gad du ikke med eller hvad? Så kommer jeg. Hvad laver du? Jeg sidder her. Ulla. Vil du køre noget med min mor? Jo. Hun har sådan en farmor, hun sådan en par undulater. Nå, er I blevet gode igen? Ja, vi er blevet så gode igen. Smid like. Kom lige. Ah, vi har fået badebuks på nu. Nu skal vi ned og bade. Skal I med ud og bade, piger? Ja.
skal. Jeg vil gerne med, jeg må ikke før. Krille, pigerne skal med og bade jo. Krille, de skal... Kom, vi skal ned og bade. Ja. Krille, har du set det? Det er ikke sådan, han har været her optrådt. Han kom. Hold kæft. Han kommer og optræder her i morgen. Han er død jo. Nu til dag sammen med sådan nogle ting, som man lige kan leve folk op, og så kommer ikke nogen Michael Jackson, det gør det. Men det var her, han optrådte, da han levede. Jackson, så har de bare lavet scenen blive. Ingen hjørne, ingen. Nu skal vi bade, ikke? Hvorfor der er ingen i poolen? Han har samme badebukser som mig. Jeg hopper i så. Bam. Flink, det er livgarden. Det hun siger, det er, at man ikke må være i poolen, men vi er nogle crime fucking rider. Vi er lige glade. Hun er smuttet lige om lidt, så bliver vi... Krille, kom nu i din kylling. Det er alt, hvad han ikke ved. Det er, hun lige har tilkaldt politiet. De kommer lige om lidt og fjerner ham. Og så bliver det bare alt, hvad som ikke bliver resten af tid. Og det kan vi rigtig godt lide. Okay, gå op. Det gør jeg ikke. Hvad er det, du siger, mester? Hej, hej. Jeg kender ikke dig, men jeg har nogle børnebørn. Hej. Jeg er helt våd. Du kigger, så få en krammer her. Ketchup. Ketchup. Jeg er meget våd. Jeg er ligeglad. I er ligeglad, ja. Ja, det er nice. Skal vi pulle igen? Det er ligesom Krille, han har også været væk i 7 måneder. Kan I huske Krille? Krille, han har fået en kæreste. Hej. Er hun ikke sød? Det tror jeg ikke, vil ske. Hvad tror du ikke, vil ske? Er jeg hoppet i poolen? Nej, at jeg står i en elevator med dig. Ja, piger, kender I hende her? Nej. Hej. Hej. Hvad er det, du hedder? Alma. Så skal du af her, eller hvad? Ja. Godt. Hej. Hej. Hej, hej. Er vi glade? Hvad sker der? Vi er på vej ud at spise. Vi skal ud at spise ved havnen nu. Der var, vi fandt ud af, der var rimelig mange danskere på det hotel der. Nice, nice, nice. Hvad fanden er det, du ikke hopper i, når jeg siger, du skal hoppe i? Det var fordi, vi ikke måtte hoppe i, Albert. Vi måtte jo godt, hun sagde. Hun sagde nej, du skulle op. Christian, du er for meget. Skat. Jo, Christian er virkelig reddet nar. Du har været nar, jo. Jeg er en nar. Nu må vi se, om vi stadigvæk er sammen, når vi kommer hjem på ferie, Christian. Ja. Og så levede kæresteparret lykkeligt til deres dage siden. Er I sur på hinanden nu, eller? Ja, jeg er faktisk sur på hinanden. Tøffelhedssangen er jo bare skrevet om Krille. Nej. Jo, den er. Sig nu noget til din kæreste for fanden. Noget. Mener du det der? Hvad? Har du ikke noget at sige til mig noget? Hvad skal jeg sige? Så sig du noget til hende for fanden. Prøv, Victoria, jeg synes, du er pissesød og lækker. Tak, Albert. Så er din tur, Krille. Skat. Jeg kan også godt lide dig. Det var bare slet ikke overbevisende. Nå, Christian, så du sagde det faktisk. Det var da også det, jeg sagde til dig. Jeg er ærlig. Er det hende her? Ja. Wow, Christian. Kalle! Tak, tak. Hvor er vi, Kalle? Der, hvor vi skal spise. Endelig slap af med tøsserne. Victoria blev sur på Kalle og gik. Det var ikke så godt. Nej, det er ikke så godt. Vi havde faktisk seriøst et rigtig skænderi i bilen der. Ja, det var sgu ikke så godt. Men vi håber, det bliver bedre, selvfølgelig. Er vi gode igen? Ja, vi er gode igen. Nej. Vi er gode igen. Prøv nu at høre, vennerne. Kom her. Nu er vi gode igen, ikke? Mm. Ved du, hvor du skal sove i nat? I dine arme. Krille, vi kan få en hver. Kiki, do you love me from beside me? Jeg kan ikke, Kæresteparret fundet et sted at spise. Hvor var de glade. Folk elskede restauranten. Nej, hvor var det? Sorry. Scary, ikke? Yes. Måske skulle du dæmpe dig lidt. Og kæresteparret så aldrig nogensinde deres. Albert? Ja? Nu skal vi spise, ikke? Så en kærlighed stod en lykkelig alligevel. Kalle, du har det ikke særlig nemt. Det er ikke nemt, det der, Kalle. Vi har bestilt fisk. It's very good. Nu er det på aften, og vi er på hotellet, og vi sidder og venter på Michael Jackson. Nej, du har misforstået noget. Michael er jo død. Men han stanser. Han stanser løber stadig. Så Michael Jackson kommer ikke? Nej, han stanser.